Folkepension. Ja, goddag, det er Anders Steffens, jeg ringer fra Amtet. Goddag. Goddag, det er måske Bettina Andersen. Ja. Vi har fejlagtigt sendt en zonetilladelse til jer til at opføre 15 løbegårde til hunde i forbindelse med jeres hundepension. Ja. Det viser sig, en af jeres naboer, eller dem, der bor tættest på, fordi der er jo ikke så mange naboer, hvor I bor. Nej. De har fremsendt en indsigelse inden for tidsfristen, som har krydset den her. Nå, men det er da længe siden, vi har fået papirerne. Ja, men det har også ligget i en skuff. Der har været lidt rod herinde. Så vi har lavet en fejl, men det skal ikke komme dem til skade jo. Er I begyndt på byggeriet? Ja, det er vi da. I bliver nok nødt til at sætte det i bero, indtil at den har været behandlet i udvalget for teknik og miljø. Indsigelsen den går på støj fra hunde udendørs. Nå, og hvem har skrevet den? Det ved jeg ikke, om jeg må oplyse. Nå, men det er så vidt, at jeg er bekendt med loven, så må vi gerne få oplyst, hvem det er. Ja, men så skal I bede om det skriftligt og få aktindsigt. Jeg kan ikke oplyse det her over telefonen. Nå. Han siger, at I har hunde indendørs allerede i dag, men han ikke kan acceptere støj fra fritgående hunde. Det kan være, at det er en fobi for hunde, eller noget i den stil, jeg ved det ikke. Uanset hvad, så har han i sin gode ret til at komme med indsigelse, og vi skal tage os af det. Ja, det vil sige, nogen herinde vil måske stikke ham sludder for en sladder, men jeg går ikke meget efter bogen. Ved du hvad, jeg har slået papir på jer fra, at der ikke var nogen indsigelser. Jamen, det troede vi heller ikke, der var. Troede? Det er da ikke noget, man bare tror. Ja, en af kontorpigerne herinde, hun havde modtaget den og lagt den i en skuffe, og så har hun gået på barsel. Så det var et tilfælde, at vi fandt den. Det vil jeg gerne have et brev om. Jamen, du kan sende et brev til os om, at du gerne vil have aktindsigt. Så kan vi tage det op. Jeg vil gerne have et brev om, at der er kommet indsigelser i den her sag. I bliver nok nødt til at sætte det i bero. Jamen, det vil jeg ikke. Det skal I gøre. Jamen, det vil jeg ikke bare lige gøre. Altså, det kan jeg godt love dig. Altså, om det er noget med, at jeres nabo, han hader hunden, det ved jeg ikke. Nabo? Jeg har sgu ingen naboer. Nej, men så er nogle af dem, der bor i nærheden. Der er vel for pokker hus eller gård i nærheden. Jeg vil gerne have at vide, hvem og hvis, altså, det ved jeg. Ifølge loven, det kan jeg få oplyst. Det kan du også, hvis du beder om aktindsigt, og det skal du gøre skriftligt. Altså, rent personligt, så kan jeg godt forstå ham. Jeg hader hunde, og alle deres hundelort, de ligger overalt, hvor jeg bor i Skådebakke. Og så bliver engang bidt af en chef, og så jeg fatter simpelthen ikke, hvad hunde de skal være. Det der, det gider jeg slet ikke at høre på. Hvad er til for på den her jord? Hallo? Hallo? Hvad fanden bliver du derinde og knalde røret på? Jeg gider da ikke at høre på sådan noget pjat. I skal indstille jeres byggeri indtil september, hvorefter der formodentlig vil komme en afgørelse om, at I muligvis kan få lov til at opføre det, hvis I planter 10 rækker træer ud mod vejen i stedet for 3. Ved du hvad? Nu synes jeg godt nok, du strammer den. Strammer jeg den? Ja. Det er da dig, der knalder røret på. Ja, for jeg gider ikke at høre på det pis, du sidder og fyrer af til mig. Kan vi lige få salontonen på? Der er ikke nogen grund til at tale og bruge det sprog. Det er jeg godt nok ligeglad med. Altså, og jeg vil gerne have at vide, hvem det er, der har lavet den indsigelse. Og det må du sende til mig. Nu ved jeg godt, at du bor ude på landet, men har du halm i ørerne? Ja, jeg siger til dig, at du kan sende et brev om, at du vil have aktindsigt. Hvordan er det, du taler til mig? Farvel. I indstiller jeres byggeri indtil september. Ja. Jeg synes også, at du skal vide, at jeg har talt med familien Wittmann og Bensen, og de vil meget gerne have, at du tog den her telefonsamtale alvorligt. Det er nemlig dem, der har bedt mig om at ringe til dig. Hold kæft. Og jeg hedder Palle Bo. Ja, jeg tænkte nok. Kæft nogle røvhuller. Hvad helvede? Ja, du griner. Bliver du tosset, Bettina? Tosset? Jeg kan godt se dig, det er lige så jeg ryster. For helvede. Kæft nogle nøje, jeg skal komme efter dem.